even. Ya ve fallo. ¿Me hicieron? No. Bueno. Thank you.
Did that happen earlier?
go. You want to see her? Let's get her. Let's get her seen her, Igo. Der løber den forkerte vej lige til. Den tror jeg, ja. Ja, ja. Eller hvad er det? Nej, det er hætten. Hvorfor er du det i håret? Hvorfor er det? Åh, hvad så? Er det sådan lidt småfarligt? Ja, en hund over jo, ikke? Ja, ja.